Under himmeltæppet på det dybblå ocean åbnes en verden af mystik og trolddom. Jeg bringer dig ind i denne verden, hvor nat møder dag, og myten om den synkende skude finder sted. Lad mig tage dig med til begyndelsen. Det vil sige, at den, der er 45 år i dag, murersvenden, specialarbejderen, de kan være sikre på, at de ikke kommer på pension, før de er 68 år. Er det rigtigt forstået? Ja, er det en spørgetime, vi er gået i gang med? Hold nu op, statsminister. Det, der er min opgave, det er at sørge for Danmark. Det er noget pjat. Nu er det fandme nok. Nu er jeg sur. De er sådan lidt mageløse, fordi det er en masse tillægsord. Så lad os da for fanden tage det en gang til. Hvordan synes du, han opfører sig? Pinligt. Dumme syg. Vikingerne havde nu været på togt længe og sultet til. De besluttede sig derfor at lægge til kaj ved den nærmeste havn. Bernæssovs. Slatten og håndtryk og ingen øjenkontakt. Jeg kan se, vi får et problem. Høvdingen af Valhalla ville gerne præsentere nogle retter for de sultne vikinger. Hakkebøf. Nakkekotelet. Ratatouille. Flæskesteg. Vikingernes utaknemmelighed over for vikingekongens mad kom til at få katastrofale konsekvenser for deres videre færd. Hvad de ikke vidste var, at kongen havde kastet en forbandelse over de tapre danske vikinger. Men før floden Adda var rolig, og vandet endnu havde lagt sig, befandt vikingerne sig midt på det åbne hav, og bølgerne var voldsommere end nogensinde før. Vikingekongen fortalte om forbandelsen, og om hvordan de kun ved at finde guldnøglen til regnbuen Bifrosts port, kunne redde dem selv og den synkende skud. Jeg aner det ikke. Altså, jeg tror sådan set, at jeg er sådan et nogenlunde afbalanceret, humørfuldt, positivt menneske, der kender omstændighederne. Hvad sker der? Hvad så der, Pia Kjærsgaard? Da Pia så øens beboere, blev hun først bange. Men da hun kiggede nærmere, kunne hun se guldnøglen hænge om den fremmedes hals. Wallahi, jeg sværger, det er ordentligt lang tid siden, jeg ser din ansigt. Kom, hop ind i den bimmer, lad mig tage dig på den cruise. Kulturen binder os sammen. Lad være at komme med det der argument, det er noget pjat. Altså, der tror jeg virkelig, du får et problem. Hun kan blive noget så ædersvindrende rasende og sur. Kus. Efter samtalen fortæller Nasser Carter om sin kærlighed til skønjomfruen Amalie på stranden. Hvis vikingerne hjælper ham med at vinde hendes kærlighed, vil han som belønning give dem guldnøglen. Jeg elsker mig selv. Ud med den der piercing, du har i munden, og så skulle du lige flashe lidt patter. Jamen. Det var et spørgsmål, du stillede, ikke? Dumme danske. Han taler lidt bøde, synes jeg. Han er sådan rigtig jyderbøv. Han skal have lov til hans chance. Alle har en chance i livet. Disse godtfolk synes at være uopnåelige for vikingerne, og ikke mindst skønjomfruen Amalie. En heldigmodig viking beslutter sig derfor at tage udfordringen op og skaffe guldnøglen. Jeg har intet imod en god taxachauffør, en dejlig grønhandler. Plads til alle, der vil. Alle, der kan. Sådan skal det være. Det løber ud igennem fingrene. Hvor var det altså bare godt. Hans kammerater råbte af glæde, og alle ville trykke ham, der havde sejret i hånden, og sådan fordele i hans lykke. Guldnøglen kunne nu sikre vikingernes overlevelse. Portens lås blev midt låst op, da nøglen blev drejet ganske let i den porøse lås. Over regnbuen de sejlede, men inden længe blev de mødt af det værste uhyre. Øjnene var glødende som ildkugler, og børsterne strittede på nakke og kam, som hele geleder hævede lanser. Danmark har jo fået cancer i hjernen, ikke? Og I tilbyder kun en hovedpinepille og et stykke glas vand, ikke? Vi har knoklet noget på, så vi køber blod, vi ikke har brug for. Det er gået af helvede til. Vi har mistet evnen til at inspirere vores børn. Vi skal ind og røre ved det enkelte menneskes mulighed for at blive til et menneske og kunne lære sig selv at kende. Mændene rødmer af skam, og imens de ildner hinanden, skyder de vildt på må at få, men rammer ikke mig. Pludselig dukker vikingekongen op for skyerne, og i raseri kaster han kniven efter monstret og siger:
hakkebøf. Ser man dog ret på, vil man finde, at skylden var skæbnens. For vikingerne var ikke kommet retmæssigt til nøglen. De havde stjålet. Hvor dygtig er man? Ikke særlig dygtig. Krænkelse af guderne, og deraf følgende straf. Og nu til historiens morale. Pinligt.